sidder så gardanglet her, ikke? Som overfører her. Så en 3D-printet turbineblad. Og det er jo vigtigt med en turbine, at den, at når luften kommer ind, så bliver den suget rundt. Så det er jo modsat af en propel, ikke? Så det her, det er jo så en 3D-printet turbine, hvor vi kan ændre på pitchen. Ja, ved at ligesom at løsne den skrue, og så sætte den fast, så vi kan justere på pitch. Men den overfører så via tråd, snortræk her ned til akslen, som ja. Drejer rundt her. Ja. Så hvis du drejer rundt, så kan vi se propellen her. Og det er jo en afskåret luftpropel. Ja, fra en så det quadrocopter. Så den virker som propel, ja. Hvorimod den her op, den skal være designet som en turbine. Ja. Så når luften kommer, når luften flyder forbi her, så bliver den trukket ind og giver den et tryk fremad her. Hvorimod denne her, den jo så, når den drejer rundt, så vil den trække fremad i vandet, ikke? Ja. Sejlretningen, det er den vej der. Ja. Så når luften kommer ind her, så snurrer den rundt, som får den til at trække båden fremad igennem vandet. Og den her stabiliserer, ja. Den altid går direkte mod vinden. Så når vinden kommer ind på en skæv retning her, så giver den et sug den vej, som justerer båden op i vinden. Og hvis vinden kommer ind på den her retning, så vil den give et sug på den side, som giver en kraft den vej, og så justerer den op. Den der er ikke i brug, den der. Altså det er bare sådan en fake. Ja, den der. Det gør det i hvert fald ikke hele tiden, så det, hvis den gør det, så